Hvor er skipper han? Han er der. Han vil ikke være der. Skulle du ikke forberede festen? Så kan vi lige så starte med sammen. Ja, jeg vil gerne byde jer alle velkommen. Vi skal jo have vores 6 timers øvelse på det her mærkelige tidspunkt. Det er jo midt om natten, men der er ikke noget at gøre ved det. Når vi engang går i gang, så kan det være, at der kommer noget røg. Det skal I ikke være nervøs for. Det er ganske ufarligt. Og når I skal foretage jer noget, gør det rimelig hurtigt, men uden at lave noget resultat. I må ikke komme til skade på nogen som helst måde. Men selvfølgelig må I da gerne sådan rumpe neglene, hvor I kan gøre det. Jeg har ikke mere, og Jan han vil så lige fortælle jer en lille smule om, ikke hvad øvelsen går ud på. Det vil jeg ikke tro, han vil. Det kommer nok som et chok for os alle sammen. For der er ingen, der ved det andet end de 3 eller 4 instruktører og observatører. Jan, ordet er dit. Ellers jeg kan fortælle jer, at vi er afgået fra Halskov, og vi er kommet sådan nogenlunde midtvejs. Og om lidt får driftsbesætningen, de får nogle sædler udleveret, hvor de går hen til nogle i forvejen udpegede steder. Og så vil øvelsen, den vil starte i løbet af de næste 15 minutter. Og ellers vil jeg ønske jer en rigtig god fornøjelse. Er du klar også, Jan? Ja, klar. Okay, så går vi i gang. Hallo. Jeg har en meddelelse. Der er kommet et kraftigt bump i færgens bagbord side. Og så var det, jeg hørte, Claus. Har vi været uheldige? Ja, vi har haft en kollision i bagside. Bagside, ja. Hun får spændt 75. Det er åbent. Vi har vagt, så ja, vi har en kollision på bagside. Hvis I lukker de vandtæt døre, Bjørn, så kan I lige ud og sige, gør det. Ja. Jeg har ikke været klar. Du har ikke været klar. Men Hvem siger noget? Der kom et bump, og der er kommet en bule i bagbord side, og du er fra nederste vogndæk. Det er godt. Ja, vi sørger for at lukke kigerne, når vi svarer med randdørene. Yes, hej. Til den højde. I har brug for at svare med maskinchefen. Der er brændt en brændt kaffe. I har vandindtrækning i hovedmotorrum. Vi lukker de vandtætte døre. Jeg kalder lige ud, vi lukker dem. Ja, vi har en brændt i kafeteriet. Og brænd i kafeteriet. Vi lukker branddørene og jalousierne. Ja. Men vi skal have en mand ned og kigge, ja. Ja, jeg går derned. Vi lukker de vandtætte døre. Gå væk fra dørene, når alarmen lyder. Vi lukker de vandtætte døre. Gå væk fra dørene, når alarmen lyder. Fortæller du så at læse, så kan jeg læse. Jeg går ned til branden. Lad os samle ud her, og så siger jeg, at jeg skal ned på åbent bar. Vil du kalde dig ud? Vi går på sikkerhedskanalen alle sammen. Har vi nogen, der er der slukket her? Eller? Der er branden slukket. Har jeg 2, 3, 4, 5? Branden hernede i kabysen er slukket med brandtæp. Jeg går ned og besigtiger skaderne nede på vogndækket. Der er nødvendig pump i bagbordssiden.
Jo, Hartvig, du er skibsfører på Romsø, og for nylig så gennemfører de den årlige øvelse, årlige sikkerhedsøvelse. Men der har også været en situation, hvor det ikke var nogen øvelse, men hvor det var alvor. Det var i 1993. Hvad var det egentlig, der skete dengang? Ja, den 21. januar 1993, der havde vi en meget kraftig maskinrumsbrand. Og jeg vil godt fortælle lidt om det. Vi startede at tørne til klokken 6:30 om morgenen, og maskinbesætningen var startet cirka klokken 6:15. Og vi sejlede ud, og jeg sejlede selv ud, og vi fik svaret den i krogen, ingen problemer. Og cirka 20-25 minutter efter, så fik vi en brandalarm på vores panel, plus vores alarmklokker ringede, og det er jo en kraftig lyd. Så der smider man jo alt, hvad man har i hænderne. Så det andet rørdykker over, det kalder Vitas hold. Det er så lidt forskelligt, hvad de skal. De møder nogle gange heroppe, hvis ikke de får besked på anden. Nu overstyrer man jo ned og kigge, hvor alarmen kommer fra. Helt den zone. Og nu har han svaret ned i gangen, så kan han se, at der er røg i optagelsesgangene. Og så melder han det tilbage til broen, og så får vi så brandalarmen. Var det den, vi hørte her? Ja. Ja, det er den lange ringe, det er brandalarmen. Ja. Den med de 7 korte, det er udskiftning. Indsatsholdet, de skal så med det samme, eller når de får besked på det herfra, gå ned på brandstedet og række brandslanger til. Sådan så det hele er klart til, når røgdykkerne lige kommer. Når røgdykkerne så er... Hvis der er brug for et røgdykker til, så bliver indsatsholdet så sendt op til at kæde op. Vi har 4 apparater her. Og jeg kommer ud i styrehuset, og vores overstyrmand, som havde vagten på det tidspunkt, havde åbnet panelet og kunne se, at det var i zone 10. Og zone 10, det siger, at det er hele hovedmaskinrummet. Alt, hvad der er under vogndækket, det går under zone 10. Og nogle meget få minutter efter, så blev der så ringet op fra vedligeholdelsesmaskinchefen, og han varskoede, at vi havde en kraftig brand i hovedmaskinrummet. Og min idé, det var så, at hvor var vi egentlig henne, og vi lå cirka en halvanden mil østen for Sprogøbøjen. Og det vil sige, at det ville være hurtigere at vende færgen og så sejle ind til Halsskov. Og det var så vores intentioner. Og jeg går ud i bagbord og brovingen for at lave det her drej, for at se, om der kom andre skive, der var ved at overhale, så det var der ikke. Så jeg så hen agter og kunne se vores skorsten. Og der blev jeg jo så klar over, at det var altså galt, for røgen den simpelthen væltede ud af skorstenen. Men midt i det her drej der, så døde maskinerne faktisk, og vores ror det lå rådt bagbord over. Og så var jeg godt klar over, så nu har vi altså ikke nogen muligheder for at manøvrere. I mellemtiden var overstyrmanden, han var så løbet hen på agterbroen, og vi havde jo, brandalarmen havde jo lyttet, så vores folk, de var kommet op i det agterste styrehus for at iklæde sig fuld åndedræts udstyr, altså røgdykkerudstyr. Og i maskinen var man altså også blevet klar over, at der var noget galt. Det kan jeg komme lidt tilbage til lidt senere. Og så lå vi faktisk der med et dødt skiv. Og vejret det var frisk. Vi havde nok en 15, 16, 17 meter i sekundet. Og vi drøv rigtig godt. Jeg har skønnet senere hen og kunne også se det på vores positionsapparater, at omkring 1,5 mil drøv vi i hastigheden. Men sådan en færge der, den ligger altså simpelthen tværs af vinden. Og vinden den var næsten ren vest. Så vi drev altså mod Korsør og omegn. Vi fik varskoet vores passagerer sådan rimelig hurtigt. Jeg mener, det var noget med en 7-8 minutter efter. Vi har nogle standard tekster, vi bruger for ikke at spille tid med at finde en god tekst om, at vi havde en brand, men at vi var i gang med at bekæmpe den. Thank you.
min idé, det var, at vi nok skulle bruge vores CO2-anlæg. Det er et slukningsanlæg, der står på nogle trykflasker, som simpelthen kvæler ilden. Og ideen, det var altså, at den skulle vi nok bruge relativt hurtigt. For ikke, at den skulle brede sig. Men maskinen var faktisk i løbet af relativt kort tid klar over, at branden nok var slukket. Det kunne jeg ikke rigtig forstå, fordi jeg synes, røgen stadigvæk væltede ud, men vi har jo ikke lige frem nogen erfaring i, hvor lang tid tager det for sådan en røg skal begynde at stille den af. Men ja, vi må væbne os med tålmodighed. Vi har selvfølgelig nogle planer, vi kører efter, og en sådan procedure der, det er blandt andet at ringe til Korsør Kommandopost og fortælle om vores problem. Og samtidig fik jeg så sagt til dem, at de skulle bestille nogle slævebåde, for vi var godt klar over, at vores hovedmaskineri måske ikke kom til at virke lige sådan her nu, inden man fik startet det op. Vores idé var så, at vi skulle gå til Halsskov. For nu var vi jo herovre, derovre, og jeg synes jo også, at vi skulle have de her passagerer fra Borre så hurtigt som muligt. Det kan ikke være noget, man generer passagererne mere end højst nødvendigt. Men vejret blev faktisk dårligere og dårligere, og vi var oppe på 20 meter og sådan rimelig konstant. Og så havde vi bestilt yderligere en mindre slævebåd, men den var kun på en 400-500 heste, men vi mente måske kunne han trykke os lidt ind, når vi kom i havn. Men vinden tiltog yderligere, og på et tidspunkt var vi oppe på 25 meter i sekunder, så snakker vi faktisk om stormende kugling. Og sådan et dødt skive der skal altså noget til at holde den op. Så jeg tog en bestemmelse, men jeg ville lige høre, hvad mine medarbejdere mente om den, så jeg tilkaldte mine to styrmænd plus vores chefkaptajn, som var ombord i anden anledning. Han havde ikke noget med vagten at gøre, men vi samarbejdede selvfølgelig og talte om tingene. Og jeg holdt sådan et lynhurtigt skibsmøde på 30 sekunder, at jeg så havde taget min bestemmelse, men det er altid klogt at høre, hvad andre også har af mening. Så vi var meget enige om, at vi skulle ikke til Halsskov. Så vi vendte færgen, og der var vi så oppe på 25 meter i sekundet. Det er selvfølgelig lettere at andue en havn med fralandsvind. Men det, der havde gjort, at jeg havde afholdt mig fra at ikke gå til Knudshoved fra starten, det var, at der var en rimelig kraftig sydgående strøm. Ja. Hvad siger du? Det klarer du, Claus? Ja. Godt. Og grunden til, at du ikke løb ind eller ville ind i Halsskov før, hvad var den så? Ja, det var for det første, at jeg mente, vi kunne komme hurtigt over. Og så var det strømmen i Knudshoved. Jeg var lidt betænkelig ved, om vi kunne magte færgen med de slævebåde. Okay. Ja. Men når man så ikke, da jeg så havde bestemt, at vi ikke skulle til Halsskov, jamen så var der kun én vej tilbage. Det var så Knudshoved. Men så synes jeg, at vi skulle have en slævebåd mere. Koste hvad det koste ville. Og så fik vores havnefod så bestemt en til, som lå oppe i Kalundborg. Men han ville altså være cirka 3 timer om at komme ned. Og på det tidspunkt tænkte jeg, nu kan det også være lige meget, hvornår vi kommer ind. Nu er der altså spørgsmål om at komme helt skinnet ind. Om det så går flere døgn. Men jeg var godt klar over vejrmeldingen, for de lovede altså stormende kugling og op til storm i løbet af aftenen. Så det var altså også et spørgsmål om at komme i havn så hurtigt som muligt. Men de slæbte os så over til Knudshoved. Og vi informerede selvfølgelig passagererne løbende. Jeg tror, vi nåede at have en 7-8 udkald til dem. Og ja, jeg vil da sådan også se, på et tidligere tidspunkt, der nåede der jo at komme noget røg ned i apteringen, så vi evakuerede alle passagererne fra det agterste kafeteret og midterste kafeteret til restauranten for, og vi lukkede vores branddør sådan, så de ikke kunne få den røg i hovedet og blive nervøse. Hvor mange passagerer var med? Vi havde cirka 187 eller 84, jeg husker ikke tallet, 100%. Og men de forholdt sig meget roligt, og cateringpersonale, de var simpelthen så perfekte. De havde fået at vide af deres inspektør, de måtte ikke løbe. De skulle simpelthen bare gå lige så stille rundt og snakke med passagererne og servere alt, hvad de ønskede. Og som jeg siger, værtshuset, det var åbent, så de kunne få det at spise og drikke, de havde lyst til. Og
Det havde jo ikke noget at sige rent pengemæssigt. Nu var det spørgsmål om at underholde dem på den bedst mulige måde, så vi bevarede roen og ingen optræk til panik. De var simpelthen så rolige alle sammen. Hvad er der sket? Der er sket en kollision. Ja. Men den er under kontrol. Ja. Vi er ikke ved at svømme. Så vi venter. Ja, det ser fint ud. Vi venter og får besked fra dyrehuset. Ja. Er du sikker på, at der ikke er noget andre steder? Jeg blev kun bilen. Jeg faldt ned i kabinen, da der kom til en bog. Så ramte jeg ind i ovnen. Du har ikke slået hovedet? Nej, nej. Ikke endnu mere. Det gør meget ondt. Det er nok bare smadet. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan få nogle piller for det. Hvad siger de til branden her, eller røgen her? Jamen, de er lukket ud, tager de jo. Nu er de først ved at samle sig for at komme døgn. Men vi opdagede jo faktisk, at vi havde fået nummer 2 brand. Og jeg kunne ikke forstå, at den her røg ikke aftog, da de havde sagt, jamen branden er slukket dernede. Og de havde været inde røgdykkerne adskillige gange, og maskinchefen havde været derinde adskillige gange. De kunne ikke se nogen ild, og de havde været rundt om maskineriet. Men så lige pludselig, så dryppede der noget ned i nakken på røgdykkerne. Og det viste sig senere hen, at det var metal fra en stor kranbjælke, hvor der så er et elektrisk ophejs. Og der var der altså elmotoren, der var ved at smelte, og det fik de ned i nakken. Og de havde haft bærbare håndslukker med ind, men det kunne de ikke slukke, fordi det var oppe under selve dækket. Og vi havde også brandslanger inde, men vi havde nogle udfald med vores brandpumpe, så til sidst så måtte vores skibselektriker, han måtte muse den her, ja det vil sige, man næsten kortslutter, man kører udenom system, sådan, så den bliver ved med at pumpe, og det etablerede han så. Og vi havde flere brandalarmer, der gik en sprinkleralarm i gang nede i maskinmesterens aptering, og det var simpelthen varmen fra maskinrummet, der kørte ud i deres gang. Men da der ikke var nogen ild, og vi havde fået lukket de vandtætte døre, så afbrød vi så den sprinkler, sådan så vi ikke fik fyldt færgen op med mere vand end højst nødvendigt. Der sker også det, når man skal udløse CO2. Vi har selvfølgelig nogle procedurer for det. CO2 er jo en luftart, der kvæler ilden, men den har jo også den gene, at den tager ilden, så hvis mennesker er inde i den, så bliver de bevidstløse i løbet af meget kort tid og glider over i døden meget kort efter. Så proceduren er, at man samler hele maskinbesætningen op på vogndækket, hvor man så et hemmeligt sted har det her udløserapparat. Vi bliver nødt til at skaffe nogle tæpper, han ligger og hører og fryser, og jeg ved. Det er der er en gammel morter. Ja, nu. Ej, det er rart. Vi når værd til natten. Nå, det går rundt på
ben, det må du ikke, det er for tungt. Min hund. Vi skal nok finde den hund. Nej, hvorhen? Hvor vil vi finde den hen? Nej, han er nok en af de andre passagerer, der passer på din hund. Du skal nok få den. Den kan ikke de andre mennesker, min hund. Dennis! Dennis! Kom herud! Nu! Tak! Det, der ligger i det nu, det er, at vi står op på soldækket. Det er ikke særlig godt vejr, men vi bliver her, for der kommer nogen og henter os i et andet skib. Så det, der sker, er formodentlig, at vi forlader den her færge og kommer med en anden hjem. Der er ingen grund til panik, fordi der kan ikke... Hvor ved du det fra? Det ved jeg. Jeg tror ikke på det. Har I ikke nogen flere tæpper? Der er ikke flere tæpper. Nej, og Dennis. Og Radon, du der. Ja, ja. Hvis I bliver i 4-4 ved morgen, vi bliver evakueret om ganske få minutter via vores landingsbord, bliver du rejst ned. Der ligger et skib ved siden af, og det samler dig op. Og alle os andre, I følger mig. Birgitte og Helle går bag, så vi sætter på at få alle passagererne med. Vi holder fat på denne vej. Og lad det gå lidt rask. Vi har både der ligger og venter på, så vi går ned i bådene og sejler væk fra den her. Vi løber snart tør for dieselolie, hvis det er, vi skal blive ikke noget længere. Ja, men jeg har kørt noget, om de siger noget endnu. Jan Kramstrup, nu står vi her efter en årlig øvelse på Romsø. Hvad er det egentlig, vi har oplevet? Hvad er det, I har lavet? Altså, vi har oplevet, at besætningen har været ude for en hel masse ting, der skete oven i hinanden. Og hvor de har nået at redde passagererne. Og det var det vigtigste af det. Ja. Men kan du nævne, hvad det er for nogle ting, der skete? Ja. Det foregik på den måde, at der var ild i et ventilationsrum, og ilden... Det var bare en ganske kortvarig ild, der, hvor det dannede en masse røg. Og den røg, den kom så ned i apteringen nedunder, og så brænder motoren af, og ilden den går ud. Og så reelt, der har den nået lige varme op ovenpå, så der kommer også en lille røgvikling deroppe bagefter. Hvor er det oppe? Det er oppe i en hall. Altså, røgdykkerne går så ned og gennemsøger nedunder i det apteringsafsnit, hvor der var røg. Og finder, at der er ingenting. Og når de har gennemsøgt det, så starter vi en lille røgvækling højere op. Det var for at prøve at fremtvinge, at man skulle gå til en udskibning. Og der var en lille episode i kabysen, ikke? Der skete en lille episode i kabysen, men det var ikke mere end bare, at man bare skulle lægge brandtæppe over, og så ville det være slukket. Det var også rent stressmæssigt. Og rent stressmæssigt, og også som et... en lille sidevej til os, eller
at vi også kunne fremtvinge en udskibning, det var, at vi havde lavet et lille hul i skibet, som, hvor vi kunne tage en variabel vandmængde ind. Og hvis det er, at de ikke gik til en udskibning, så måtte vi jo lukke mere vand ind. Og det klarede de ved at løbe skibet på grund, og der ligger den jo godt, og så er passagererne, de er nu kommet i et tilignende fartøj. Nu vil jeg godt, du er med til rettelægger øvelsen her, ikke? Jeg ved godt, at I skal holde en evaluering om lidt, og den skal vi selvfølgelig ikke deltage i, for det er jeres egen afdeling der, ikke? Men dit umiddelbare indtryk af et forløb, nu har du været mester til at lave sådan noget mange gange, ikke? Altså, hvad synes du sådan helt spontant om det? Helt spontant, der mener jeg, at de har klaret den rigtig godt. Man kan sige, at passagererne de kom fint fra bord, og de forskellige rollespil, som vi har gentaget de forskellige passagerer, dem taklede de også på en ganske fin måde. Og man gennemsøgte de rigtige steder, man fik det gennemsøgt rigtig godt. Og i det hele taget, der har holdet klart det rigtig godt. Som skibsfører, så er man jo højeste myndighed ombord. Og det er jo noget, der er nedfældet i søloven. Og så har man jo altså visse beføjelser, men man skal jo også stå til ansvar for det senere hen over for offentligheden. Men man har jo en masse gode medarbejdere til at være med til at udføre de her idéer. Og de her medarbejdere har jo også deres ordre på, hvordan de skal udføre deres arbejde, ikke mindst i sådan en krisesituation. Og sådan en situation har vi selvfølgelig øvet et utal af gange, men der er jo aldrig nogen situationer, der vil være 100% ens. Men grundet vores månedlige øvelser gør jo, at folk reagerer perfekt, får iklædt sig sit udstyr perfekt og tærer sig, som de skal, evakuerer folk, selvfølgelig efter ordre, fra bilerne, fra bildækkene og op efter, lynhurtigt. Og besætningen ned fra restaurationen og cafeteriet simpelthen opfører sig perfekt over for de her passagerer. Det er jo med til at gøre, at der ikke opstår den panik, som alle frygter. For en panik i et skib kan være overordentligt svær at tumle fra besætningens side, og kan måske også smitte videre. Det har vi da både læst og hørt om andre steder. Men alle udførte et pragtfuldt stykke arbejde. Og de to røgdykkere, en skibsassistent fra maskinen og en fra dækket, de var simpelthen, ja, de var ikke til at slå ud. Og jeg ved ikke, hvor mange gange de var inde i det her maskinrum, og hvor mange nye iltflasker de brugte. Vi slæbte op og ned med reserveflasker, og på et tidspunkt, der var vi faktisk bange for, at vi var ved at løbe tør for iltflasker. De her røgdykkere der, der skærer altså lidt mod og lidt hår på brystet og lige trænge ind i sådan et sted. Og det er jo varmt, og vi kunne se på en af vores hjelme bagefter, at visiret havde taget skade af den her varme. De gjorde simpelthen et stykke mandfolkearbejde. Og ja, men det er jo pragtfuldt at tænke på bagefter, at man har sådan nogle medarbejdere om sig. Jan, er alle dine folk her? Ja, ja, ja. Så kom vi til afslutningen. Alle blev reddet, og Jans brækkede ben, det er også groet sammen igen, fordi han drikker meget mælk. Og vi tager sådan en kvarter 20 minutters evaluering her lige om et øjeblik. Og kvarter 20 minutter? Nå, det passer måske ikke herren. Vi tager noget evaluering. Og der bliver det sådan, at der er ikke kamera på, og der er ikke bånd på, for vi skal have lov til at tale frit. Og det tror jeg er den bedste måde, når der er slukket for den slags apparat. Men jeg vil gerne sige tak for god deltagelse. Og jeg har indtryk af, at I er mægtigt med op i det. Og vi har nok alle sammen haft en lille smule hjertebanken på et eller andet tidspunkt. Men nu er det meget spændende at høre, hvad I har oplevet fra jeres side. Så vi siger tak for deltagelsen.